Det er en såkaldt erotisk kopulationsbænk, som skal præsenteres på Erotic World-messen her den 8. april 2016. Det er et sprog, jeg prøver at udvikle, et skriftligt, nærmest et slags mønster, som jeg prøver at gøre til fuldstændig mit eget. Jeg mener, at alle folk har deres eget mønster. Du kan se på den måde, folk de snakker, de går, de boller. Alle folk gør det på deres egen måde. Og det er egentlig ret mærkeligt, når man er 9 milliarder mennesker, vi alle sammen er så forskellige. Men det her er ligesom mit DNA, der bliver sprøjtet ud her. Og det er ikke det eneste, der bliver sprøjtet ud senere, kan jeg love jer. Det er mit første erotiske møbel. Jeg har lavet rullestole, badebassiner, sommerhuse, motorcykler, dødningehoveder og levende kvinder. Men det er min første bænk, og jeg glæder mig enormt meget til at se den i brug. Bænken er et projekt for City Swingers, og den bliver så præsenteret på Erotic World-messen den 8. april 2016. Så grunden er lagt, og der skal selvfølgelig detaljeres og arbejdes videre, og så kommer der en slags pudebænk herop, som bliver skruet fast, og så er det bare fuld knald på, som det hedder i den branche.